bitte smule kedelig. Rejsen fortsætter hos Mamma med værter og musik. Find den i din digitale radio eller på nettet. Her får du nu de 2 sidste afsnit af Kæft, Trit og Knus. En teenager har rejst sig for at holde takketale ved sin konfirmationsfest. Hun er vant til at græde, men hun er ikke vant til at græde af glæde. Det vil jeg aldrig nogensinde glemme, fordi jeg var med til at gøre den så god, som den er blevet. Hun er barn på behandlingshjemmet Schubertsminde. Nervøs til det sidste for, om det her bliver en god eller en dårlig dag. Over 12.000 børn og unge er anbragt væk fra deres forældre. De 32 af dem bor her på behandlingshjemmet Schubertsminde på kanten af Ringkøbing Fjord. Her handler det ikke om at stryge med hårene. Du har lige så tosset tankegang, som de har. Du er utroværdig. Det, der skaber forandring, det er at yde modstand der, hvor modstanden er på sin plads. Hængerøv og huller på bukserne, det går ikke her. Jeg er fucking ligeglad, de så slip. Det er simpelthen fordi, de ikke har fået lært mange af de spilleregler, som de skal kunne. Her kan man så se, hvordan man starter med at lægge 2 strømmer oven på hinanden og samler den på den måde der. Pædagoger, som hele tiden bestemmer, bla bla bla. Der er en grund til, at du sidder med matematikbøger for 5. klasse, Mark. Jeg er sådan set ligeglad. Altså, jeg har selvfølgelig altid drømt om, siden jeg kom til Schubertsminde, faktisk, så jeg gerne vil hjem og bo igen. Men Mark, du er klar nu til at vælge den rette vej? Ja. Ganetur her. Mellem svaner og fjer. Mellem svaner og fjer. Mange af børnene på Schubertsminde kan fortælle den samme historie om forstuede familieforhold, mislykkede ophold hos plejefamilier og andre institutioner. Du skal finde ud af, hvad for en side du skal falde i. De har haft en adfærd, ingen kunne holde ud at være op og ned af, og flere af dem har en kriminel fortid bag sig. Må jeg lige få jeres opmærksomhed? Alle dem, der er i gang med at spise, de skal lige skynde sig, fordi vi er i underskud af tid. Så vi skal skynde os at få ryddet op. Alle skal hjælpe til. Og så skal vi bare give den fuld gas over stadig i fjord. På Schubertsminde bliver de opdraget på ny. De lærer at samarbejde og omgås andre. Og de bliver rustet til at klare de stød, de har fået så mange af. Det er faktisk, jeg synes helt altid lærte jeg ikke rigtig noget, fordi at jeg vidste godt, at vi kunne de ting der. Det var ikke så tit, at det sker. Hvad lærte du om hovedafdelingen, Camilla? Det er jo blevet sagt, men sammenhold, samarbejde og tillid. Skal vi lige rulle foran til dig? Ja. Jeg skal i hvert fald synes ind, det skal jeg er rigtig meget nervøs. Jeg tænker meget på, om jeg kommer til at gøre noget forkert, noget i kirken og det der. Det er måske nok mest det, der fylder. 14-årige Camilla Snugel havde glædet sig til at holde sin konfirmation hos sin far. For 6 uger siden aflyste han pludselig det hele i et brev. Han kunne ikke rumme hende alligevel. Vi havde forberedt, hvor det skulle holdes, sådan der sendt invitationer ud, og der var kommet tilmeldelse til, hvem der kunne komme, og alt var faktisk forberedt. Nu skal hun feste sammen med sin mor og hendes familie. Men bekymringerne er slet ikke forsvundet. Jeg har en familie, som er meget splittet, og som ikke rigtig snakker sammen med det. Fordi de har sådan lidt med hinanden, min mor og min moster. De har de grimmeste tanker om hinanden for tiden. Må jeg spørge, hvorfor er de så sure på hinanden? Jeg ved det faktisk ikke helt selv. Jeg har ikke rigtig fået svar. Men nu har jeg bedt mig om at tage sig sammen på søndag, fordi det er min fest. Går der meget godt fremad? Santi Hostrup, en 15-årig teenager, som gang på gang ryger i problemer. På Schubertsminde er det slet ikke ok at komme 40 minutter for sent hjem fra skole.
Han kom heller ikke hjem til aftalt tid efter en fest, hvor han også var gået et andet sted hen end aftalt. Nu har pædagogerne besluttet, at han ikke skal i skole. Jørgen. Ja. Jeg vil egentlig godt vide, hvad det er, jeg skal gøre for at komme i skole igen. Fordi det har jeg faktisk ikke fået sådan ordentligt at vide. Nå. Sådan, Det, jeg har sagt, er, at du skal have ryddet op i dit liv. Fordi du spiller efter nogle andre spilleregler, end dem, jeg spiller efter. Jeg tænker på, Santi, hvis du en dag får et job, og du har en aftale med din chef, at du møder kl. 8 om morgenen, men du kommer 40 minutter for sent. Jeg spekulerer på, hvor længe tror du, Santi, at du vil have det job? Det vil man da ikke have. Det er da kun én gang, det vil ske, så er man færdig. Hvad? Det vil kun ske én gang, så er man færdig. Men det er så derfor, at du har lidt tid, hvor du ikke skal belemre dit hoved med skolearbejde og andre ting, til at forstå det. Bag enhver handling ligger der en holdning. Der kan da ikke være en holdning bag alt. Jo. En nervøs konfirmand. Vi trækker lige vejret helt dybt. Kom. Helt ned og pust ud. Sidder håret. Er I med, Mathias? Og tager familien sig sammen. Husk lige, at når vi mødes i morgen tidlig, så kan fortælle mig, at det har været en kanon dejlig dag. Er I klar? Kom så, børn. Nu går vi. Kom så. Smil. Schuberts mindebørn på vej ind i et voksenliv med scener forbudt for børn. Scener, som flere af dem allerede har haft roller i. Min mor hun må jo gerne have kærester, men der er mange af de kærester, hun har haft, som ikke har været for søde ved hende. Og det påvirker selvfølgelig også børnene, når man ser ens mor blive slået, eller når man hører om det. Jeg tror aldrig, Camilla bliver tryg. Hun er meget bekymret. Rigtig meget. Jeg så, at hun blev slået og blev banket ind i væggen, og hørte hende. Det var ikke særlig rart. Jeg skreg også. Jeg tror, jeg sparkede og slog og råbte. Og så løb vi ud i bilen. Mig og min mor og min mormor og min lillebror. Og så kørte vi midt om natten. Jeg var 10. Lige fyldt 10. Det er en lang ord. Hvad med den kæreste, hun har nu? Altså, i starten af deres forhold, der gik det lidt op og ned. Men der har aldrig været sådan noget, ligesom der har været ved nogle af hendes andre kærester. Kæresten kommer til konfirmationsfesten. En kæreste, som Camillas mor har afsløret intime detaljer om i tv-programmet Sandhedens Time. Det var måske også lidt pinligt, når det lige var sådan et program, fordi at man bliver stillet nogle spørgsmål, som går meget tæt ind på en. Men jeg synes egentlig ikke, at det var forkert af min mor. Jeg synes bare stadigvæk, at det var sejt, at hun overhovedet turde, og ja, at hun gjorde det. Jeg tror ikke på, at han gør mig noget. Det tror jeg ikke. Altså, jeg har ikke... Jo, han er så blevet lidt sur her for ikke så længe siden, men der er slet ingenting, ligesom der var sidst. Og det har jeg også snakket med hende om. Og jeg har også sagt til hende, at hvis der nogensinde bliver det igen, så er jeg den, der er rejst igen, ikke? Fordi det vil jeg ikke. Så hun skulle slappe af, har jeg også sagt til hende. Så. For at man skal komme videre i sin tilværelse og få en fremtid, så skal man zone sig med sin fortid. Politiet, vennerne og familien venter i Aalborg. 15-årige Santi er på vej til et gensyn med fortiden. Santi var for 2 år siden ungdomskriminel,
og gik under navnet Kongen af Aalborg. Han var politianmeldt for overfald og blev fulgt til Schubertsminde som 13-årig af den betjent, han nu skal møde. Ja. Hvad så? Du har det godt, kan jeg se. Ja, jeg ryger hverken ryger eller drikker mere. Og reelt set så levede han, som det passede sig, fuldstændig uden voksenkontrol. Og vi var meget bekymrede, fordi at han var jo altså ikke ret gammel. Han var en af de yngste på det tidspunkt. Det er jo sjovt. Det kunne gøre, hvad vi ville, når vi ville. De tog det, der var. Hvis der er hash, så tog de hash. Var der ecstasy, så tog de ecstasy. Var der svampe, så tog de svampe. Altså, de tog det, der var til rådighed. Og alkohol, det var jo så til rådighed hver dag. Men det var godt nok også skidt. Ja, der var meget ballade. Jo, men altså, når du tænker på, at en af dem, der var derovre, har kommet til at slå en menneske ihjel. Ja. Det kunne kun blive bedre. Ja. En forandret teenager på vej ind på den gamle hjemmebane, Kennedy-arkaden. Et indkøbscenter i det centrale Aalborg, hvor han hærgede og chikanerede forbipasserende. Jeg var ikke så meget på kokain. Mere sådan en gang imellem så ecstasy og kokain, men det var mest hash. Det er jungleloven. Slå ihjel eller blive slået ihjel. Ikke? Altså, det handler om at overleve. Ikke ret meget, ikke noget andet. Mark Christiansen, en utilpasset 13-årig hjemme i Nordjylland for at træde ind i de voksnes rækker. Vil du konfirmeres i den kristne tro? Ja. Også her er der uro på familiebænken. Han styrke dig i din tro og give dig håb. Han velsigne dig og bevare dig i sin kærlighed. Tillykke. Ja, det er dit mand, der tog. Nej, det var også en gave, ja. Ja, vi ses. Vi ses. Ja, godt. Jeg sender mig ind, Mike. Marks far må sige farvel på dørtærsklen til festlokalet. Ja, Michael lige sagde så. Han deltager ikke i sin egen søns konfirmation. Det må jeg desværre ikke på Marks mor. Kedeligt, men det er sådan, der. Jeg vil lige så gerne have været sammen med ham hele dagen. Det er en stor dag, men hun får samme behandling af mig, når den vil, han skal konfirmeres. Jamen, jeg skal lige læse kortet. Ja, må jeg prøve at se. Vil du hjælpe? Du, som har charme, selvtillid og lækker hår. Scorekaj, den skal du gå med. Det er en nål, du skal have på. Ja, den skal jeg lige gå med. Ja. Tak. Alle sammen. Ja. Velkommen, og jeg har også gået til sådan en velkomstdrink. Siger velkommen ned, nu vanker der en bid. Ved dette smukke bord, men hør hos mine ord. Jeg vil takke alle, jeg vil her til kalde. Jeg er konfirmeret nu i dag. I hammer fedt, er voksen lige om lidt. Livet er så rart, og der er fest og fart. Smil blot her ved bordet, tag mig straks på ordet. Er en herlig måltid her og nu. Tak. Santi er på vej mod vennerne fra den gang, han holdt op med at komme så meget derhjemme, og fritidsklubben blev hans andet hjem. Har det godt? Hej, Santi. Hej, Santi. Det er bare godt at se dig. Det er lang tid siden. Ja. Jamen, for sulten da. Hej, bare se dig. Santi. Så. Har du det godt? Jeg er slet ikke på komme. Hvad så er det sjovt? Hvordan er det derovre? Det er fint nok. Jeg er begyndt at passe skolen, så jeg er begyndt at spille fodbold meget igen.
Der var åbenhed om, at alting ikke var fryd og gammel derhjemme, at der også var problemstillinger over at bo, og moren også selv havde nogle problemstillinger, både indbyrdes, men også som individer, kan man sige. Og det har selvfølgelig gjort, at Santi har været overladt rigtig meget til sig selv, mere eller mindre, kan man sige. Han har gjort, som det passer ham. De der rammer, som der skal være, de trygge rammer, som forældre skal stille op for deres børn, de har ikke været sat på samme måde for Santi. Santi, hvordan har du ellers sådan? Jeg har split. Hvad med kærester og sådan noget? Nej. Har du stadig skortråd? Jeg er stadig single. Knus og kram. Santi skal videre. Han skal hjem til det skilsmisseramte barndomshjem, hvor begge hans forældre venter. Alle dine drillerier tilgiver vi i dag. Derfor vi tillykke siger og et højt hurra. Hej, Mark. Er du så længe lever? Hurra! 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 I en splittet familie. Mark og hans 3 søskende er tvangsfjernet. De andre bor i plejefamilier. Men tarteletterne, sangen og en fælles smøg samler for en dag. Jamen, jeg er ovenulykkelig. Det er næsten den bedste dag. Udover selvfølgelig at få mine børn, men kommunen har valgt, at børnene ikke må være sammen. Og må spørge, hvorfor? Jamen, det er fordi kommunen mener, at jeg ikke kan passe mine børn. Og det tager også hårdt på Mark. Man kan virkelig se, at min mor har gjort noget for, at det skal være rigtig godt. Og hun vil, og hun gør alt, hvad hun kan for, at det bliver rigtig godt. Det er den bedste af hele mit liv. Du skal ikke spørge, du skal skrive godt. Rikke, vi skal over og synge. Jo, vi synger med, kom. Ja. Og har fyldt maver. Tak til alle gæsterne for de seje gaver. I mig hylder daland, derfor får I denne sang. Hjælp mig her at give, mor en længe leve. Mor længe leve. Hurra. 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 Så lange. Og så lange. Så er det godt. Værsgo, mor. Schuberts Minde med de mange regler er langt uden for rækkevidde. Her kan pædagogerne ikke blande sig i, om Mark ryger eller ej. Det er ikke dem, der bestemmer. Det er mig. Men de forsøgte at bestemme noget her forleden dag. Hvad var det, der skete? Det var, at jeg var i byen med min far. Så jeg ryger nu, han er der. Så kom hjem, så har Jørgen sagt, at han skulle stemme over det. Jeg skulle ud og lege, også selvom jeg ikke var oppe ved dem. Så sagde jeg, at det kommer han aldrig nogensinde til, at han skal aldrig bestemme over mig. Og så kastede jeg mig sådan en blyant, og så jeg slog ud efter en af de voksne, så fik jeg hans fastholdelse. De kommer ind og tager fast, og så holder mine arme og mine ben, og så holder mit hoved ned. Hvad? Skal jeg ikke låne nogle af dem? Michael, nu prøver jeg lige at starte den her. Og giv den ørerne. Det er en, ikke? Og næste opgang. Jeg er helt for lille blevet banket på min mor og far, når han endelig var hjemme. Jeg er vokset op med det bare om mine søskende, mig og min mor. Fordi min far var maskinchef, så han sejlede hele verden rundt og var næsten aldrig hjemme. Jeg husker ikke meget fra Venezuela, da jeg jo ikke var så gammel, da jeg kom til Danmark. Jeg er ikke den type, der slår med forældre. Sådan noget. Men jeg er godt, hvis det var nødvendigt, så kunne jeg da godt gøre det. Har du gjort det? Jamen, det har jeg. Altså, jeg har slået min mor et par gange. Men det var ikke ret. Det har været meget. Jeg tror, jeg gjorde det en enkelt gang eller sådan noget. Ja, det gør man ikke. Jeg vil også spørge om en anden ting. Nej. Hvorfor må han ikke gå i skole? Det gør jeg nu. Det fatter jeg ikke en brik af det der. Nej, det måtte han jo ikke, fordi at han besluttede sig jo for, at han ikke ville komme hjem til tiden.
Og så var han jo gået et andet sted hen, end der, hvor han havde sagt, at han skulle gå hen. Hvis vi ved, at vi kan lave aftaler med ham, og han går derhen, hvor han siger, at han går hen, og han kommer hjem til de aftalte tider, jo mere frihed kan han jo få. Jo mere er vi jo trygge ved det, han foretager sig. Men vi kunne sige, at du skal være hjemme kl. 9, ikke? Og så så der næste dag kl. 9. Kan du huske, dengang vi hentede ham ud af Aalborg Øst? Aalborg Øst, det er jo ligesom Gellerupparken, og ligesom her, ikke? Altså, men bare i den anden del af Aalborg. Så var han derude. Der han så i busskur i 4 dage. Hvad er grunden til, at det er gået sådan, at Santi nu bor på Schubertsminde? Mig og Jacqueline, vi tror, at det var fordi, at skilsmissen den blev så dårlig, mens vi blev separeret og sådan noget, ikke? Også der med mange konfrontationer. Og det tror jeg, at det var en af grunden til, at så har vi ikke rigtig styr over, hvad han gjorde i den tid, ikke også? Men hvad er grunden til, at jeg godt må komme hjem en hel dag, men jeg må ikke overnatte? Og så tage afsted dagen. Altså, årsagen til det er, at det er jeg ikke trygt nok ved. Det er ikke et spørgsmål om det er en dag eller nat. Det er et spørgsmål om tid. Hvor lang tid? Og det skal jeg være helt sikker på, at du kan indgå klokkeklare aftaler, som du holder. Det kunne du jo ikke i Ringkøbing, vel? Du tog til en anden ven, og du blev væk. Men jeg tror da ikke, I har haft den sidste episode med Santi, det tror jeg ikke på. Jeg tror, der bliver flere nu, jo ældre han bliver. Så smutter han. Jeg har brug for... Og så kan I jagte ham ud på heden. Santi, nu er du nødt til at træde karakter. Santi, nu skal du høre, jeg har brug for, at du træder karakter nu. Din far kommer til at tænke om dig, som du var før i tiden. En, man ikke kunne stole på. En, der ikke overholdt aftaler. En, der ikke gik i skole. En, der kunne være voldelig. En, som smadrede den plejefamilie. Sådan er jeg ikke mere. Hvad er det, der forandrer sig? Sådan er du ikke mere. Du smadrede ham op i skolen. Ja, det er også det eneste. Men Santi, jeg kan stille dig et spørgsmål. Vil du blive boende i Ringkøbing? Nej. Det er der ikke nogen, der vil. Jeg vil heller ikke bo på Lars Tønskis mark, det kan jeg godt fortælle jer. Det vil jeg bare ikke. Helt ærligt, det er min ærlige mening om det. Men der er det, jeg siger, der må man jo kraftedeme her i livet en gang imellem vælge jo, om man vil blive ingeniør og gå efter det, eller man vil sove i et busskur. Man kan ikke begge dele. Tak for nu. Vi ses, han. Det går jeg. Ciao, ciao. Ascolta bene. Hvad er Jørgen? Jeg går lige snakke lidt med dig. Det er fint. Lad os gøre det. Værsgo at komme indenfor. Jo, tak. Schubertsminde oplever langt fra altid medvind, når det gælder deres metoder. Og der er visse ting, Marks far ikke vil finde sig i, når det gælder Mark. Især hans rygning. Der er jo til synligheden et problem. Ja, hvad du tænker gerne du? bestemme, at Mark han skal lave, når han er sammen med hans far. Ja. Det kommer du aldrig til. Nej, men nu skal du høre. Du skal forstå min situation, hvordan den er. Jamen, du skal ikke bestemme, at han ryger, når han er sammen med. Nej. Når han forlader fortov herude, ja, så bestemmer jeg. Ja. Men og det bliver der ikke lavet om på, fordi så finder vi en anden skole til ham. Ja. Den er ikke meget længere. Nej. Det får kommunen også at vide. Ja. Det er med ikke fængsel her. Hvorfor kan sådan en knægt som ham, han er 30 år gammel, de må ikke engang høre nieren musik hernede. Hvad fanden er for noget? Ja, jeg har sagt, at jeg vil ikke have, at han ryger nede i byen. Ja. Det er det, jeg har sagt. Ja. Men derimod, så skal du vide, at vi bryder os ikke om at smide børn ud. Vi vil have, at de skal blive her. På trods af, at de laver ting og sager. Og det holder vi altid fast i. Jeg synes, jeres holdning med hensyn til idræt og motion og hvad end I så end laver. Det synes du er godt. Og det synes jeg, det er kanon. Ja. Og jeg kan mærke forskel på Mark hver gang han kommer hjem. Kan du det? Jamen, helt. Der er slet hvordan? Prøv lige at sige det lidt om det. Jamen, han er helt anderledes. Han har vendt 100 grader, siden han kom herind. Hvordan? Mere stille og rolig og mere hjælpsom og nemmere at snakke med. Og okay. Er ikke ubehøvelig, når han svarer. Og sådan noget ting, blandt andet. Sidder du og roser også lidt?
Ja, uha. Jeg sagde også sidste gang til mødet, at der var ingen tvivl om, at han skulle blive her. Nej. Jeg er glad for, at Mark han er her. Mark han er glad for at være her. Ja. Men der er bare nogle ting, man er uenig om. Det er vi. Og derfor beder jeg om at komme til at snakke med dig i dag. Skal vi ikke stoppe den der? Jo, det kan jo godt. Det gør vi. Men næste gang jeg kommer på besøg, så ryger han stadigvæk. Ja, det ser vi til. Hvorfor holder du ikke fast i, at han ikke bare ikke skal ryge? Det er fordi, man skal tage sine kampe med omhu. Der tænker jeg, at der bliver mange halvleje og mange nye muligheder igen, for at vi kan få en mere udførlig, mere nuanceret snak. Jeg er aldrig færdig med det. Camilla frygtede en konfirmation i kaos, men alle tager sig sammen, som hun har bedt dem om. Jeg tror, det er flot. Og så syng til. Ja. Ingen skænderier, ingen giftigheder, kun lutter smil. Ja. Og så Der er rigtig mange, der læser op fra den. Eller så begynder de at sige det, og så står de lige øjnene ned en gang, som lige at bare læse op. Fordi det gør de fleste. De fleste læser op. Okay. Så sæt dig bare og læs lidt på. Ja. En teenager på vej med en tale til sin mor. Et 14-årigt institutionsbarn, der søger efter noget, som moren ikke kan tilbyde. Hun længes efter et rigtigt hjem, og helst en mor helt tæt på. Men hendes mor har ikke kunnet rumme hende hjemme, siden hun var 7 år og fik konstateret ADHD. Men uanset hvad, så elsker en datter sin mor. Ja, mor. Jeg er rigtig glad for, at du var med til at få den her konfirmation til at blive sådan, efter min far aflyste. Vi har taget turen hele vejen fra Møn for at købe min kjole og sko og smykker og alt det der. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg er også rigtig glad for, at du har været der i siden op til min konfirmation. Så jeg kunne tale med, hvis jeg var nervøs eller havde nogle bekymringer. Så sagde du altid, at jeg ikke skulle bekymre mig, og at alt nok skulle ordne sig. Og jeg ved godt, at det kunne være at komme og bilde mig ind. Men det er noget andet, når de ord kommer fra dig, fordi det giver mig en tro på, at alt nok skal ordne sig. Vi har været meget igennem rigtig meget. Men når alt kommer til alt, så synes jeg, at vi har klaret det ret godt. Og selvom jeg har pisseirriterende datter nogle gange, og det er næsten ikke til at holde ud, så ved du også, at jeg elsker dig, og altid vil elske dig. Lige meget hvad der sker, og lige meget hvad folk siger. For du er den allerbedste, og det er der ingen, der kan løbe om på, og det er der ingen, der skal prøve på at løbe om på. Tak for alt. Så vil jeg bare gerne sige tak til alle mine gæster. Jeg er rigtig glad for, at det blev jeg inviteret med, fordi at... nu kan jeg tude. Fordi at... Det blev nok aldrig nogensinde vil glemme, fordi I var med til at gøre den så god, som den er blevet. 2 sekunder. Så synes jeg, at vi skal skåle, fordi det har været en rigtig fantastisk dag. Ja. Nej, nu kan jeg bare slutte. Ja, så skål alle sammen. Skål. Ja. Og var du dygtig. Tak. Der er en grund til, at du sidder med matematikbøger for 5. klasse, Mark. Jeg er sådan set pisseglad. Der må du godt klappe dig selv på skulderen. Okay. Du skal tage et valg nu og tage ansvar.